Anden comeback på en uge her mod Lyngby. Hvor stærkt er det? Ja, det er stærkt. Det viser også noget om spillernes moral og tro på tingene. Jeg roser spillerne i pausen. Jeg synes, spillerne er en rigtig god første halvleg. Jeg synes, vi dominerer den her kamp her fra start til slut. Skaber masser af målchancer. Så meget, meget solid indsats af spillerne. Jeg synes, spiller god fodbold, spiller fremadrettet, holder Lyngby væk fra målchancer. Og det med at kunne slå tilbage, efter man kommer bagud, det vidner om et hold i balance. Og så Barrett får en sejr i sin afskedskamp. Er det også noget, du er ekstra glad for? Ja, Barrett har været en super ambassadør for OB. Har været her i 7 år. Det er uhørt i fodbold, man har været i en klub så længe. Om nogen en klubmand. Har været gennemført professionel og åben og ærlig omkring hans egne ambitioner hele vejen igennem, og hvad han gerne ville med sit liv og sin fodbold. Så kæmpe ros herfra til Barrett. Han var en vigtig del af vores opblomst sidste år, vi kom i top 6, og jeg synes, han har været professionel hele vejen igennem. Og super afslutning, han kommer ind her ved et, der er med til at køre sejren hjem. Drengene fik også klappet godt af ham og givet ham masser af krammer. Jeg tror også, enten havde Barrett meget kamp på trøjen, eller også var han også lidt rørt ind i omklædningsrummet. Så det var dejligt at give Barrett og hold og byen og klubben en sejr og en førsteplads i den her pulje her. Og nu begynder nogle sjove kampe. Og netop førstepladsen her, får det nogen indflydelse for, hvordan vi går ind til de 2 kommende kampe? Nej, vi spiller for at vinde hver gang. Der er tv-penge på højkant, der er turneringens integritet. Vi vil rigtig gerne slutte godt af. Vi er inde i et godt flow. Vi har kunnet stille med stort set samme mandskab nu her efter coronapausen. Og selvom processer og kontinuitet af 4 år i fodbold, så betyder det bare noget, at vi har kunnet stille med stort set samme mandskab. I dag præsterer vi sågar at kunne stille med samme start 11, som vi gjorde i Lyngby sidste gang. Og jeg synes, at spillerne de skal have stor ros for den indsats, vi lavede derude i dag.